velkommen til Johns studie herinde hos Metro Models. Jeg har lige fået taget de sygeste billeder med blod, det er derfor jeg faktisk har alt det her håndklæde tidspunkt, for jeg har blod over det hele, og jeg har, det er min søster forresten, og jeg har bishinson og stadig sådan noget eftersmag af blod og alt muligt. Jeg har samt højtaler på, og jeg kan desværre ikke snakke med min mund, så derfor har jeg taget dem af. Men det har været den grinderste aften. Vi har haft det så sjovt, vi har spist sushi, vi har drukket champagne, og man er sådan en halsnatter nu. Men tro mig, det er rigtig fedt og har rigtig lækkert. Det ligger lige på Sankt Peters Plads. Sankt Pauls Plads. Sankt Pauls Plads, det er det, jeg siger, jeg er lidt fuld i øjeblikket. Så det er skide lækkert. Hvad fanden en plads er en plads. Så midt i København, ikke så tæt ved, nej lidt, hvad hedder det? Tæt på Nørreport, det er det hedder. Østerport. Østerport. Ja, vi gik fra Nørreport. Vi går på benene, vi vil være tynde. Men vi har ikke spist en dag, fordi vi vil være rigtig tynde til det her show her. Så det er bare super lækkert. Og han tager de fedeste billeder. Metro Models. Metro Models. Det er det bedste. Det er det bedste, og I skal prøve det, og I skal tjekke det ud. Og der kommer selvfølgelig billeder ind fra hjemmesiden af mig, der har lavet det her blodbilledshow, og der kommer selvfølgelig også billeder af mig, hvor jeg ser fantastisk ud selvfølgelig, fordi det er her hos Metro Models. Hun har fået lånt nogle kjoler og noget tøj, for hun var hjemme, hun har taget noget af sit eget med. Og fik jeg sagt det før, det er min lille søster Natasha, som også har rigtig stor potentiale til at være model. Så føler du et eller andet sted, at du også har potentiale til at være model. Så skal du komme herned, og så skal du tage nogle billeder. Så har du i hvert fald en mappe, du kan starte med. Og så kan du begynde din karriere herfra, og så kan du bare gå videre med det. Så det synes jeg er en rigtig god mulighed. Metro Models og lille John, kære John. Lidt skør, lidt spøjs, men jeg elsker ham alligevel. Er fantastisk til at få taget billederne til jer, så jeg synes helt sikkert, at I skal gøre det. Men ellers må I have det godt derude, og jeg synes lige, I skal overveje det. Ellers I gå ind på hans hjemmeside, www.metromodels.dk, så vi kan lave sådan en lille fiksting på computeren der. Men så kan I ellers tjekke det ud, og der skal selvfølgelig komme meget mere hernede fra studiet af. Han har allerede gang i nogle nytter, skal have taget nogle billeder lige om lidt, så han er rigtig travlt i øjeblikket, så jeg skal nok lige ringe, fordi han rejser snart skal ned til syden. Så I må have det godt derude. Ciao!